Altså, jeg hedder Karoline, og det er Oscar. Og jeg var fan for The Whale. Det kan jeg ikke, ja. Jeg hedder Oscar. Jeg er 12 år. Og jeg hedder Karoline. Jeg er også 12 år. Og vi hedder The Whale. Hvad hedder du? Addition. Går I klæde for? Det har vi gjort lige siden 0. Det bedste ved skolen, det er frikvarter. Man kan lege låsefugl, når man har frikvarter. 1-3 laver i låsen. Låsefugl, det er rigtig meget ligesom dåseskjul. Det er bare lidt for kedeligt. Så vi lavede navnet op. Hvor meget er det, jeg skal tælle til? 30. Okay. Jeg kan godt lide at give andre navne til ting, fordi så kan man ligesom sige, det er ens eget. Jeg gør det originalt. Sådan nogle ordspil, det griner vi allermest af. Det kan ske, at det kliver lidt med gaflerne. Stol på mig. Ja. Vores sang hedder Den Nye Trend. Den handler om alle de gamle trends. Og så vores nye trend. Ja, som vi håber bliver den nye trend. Unboxing. Da. Floss. Bottle flip. Yes! Fidget spinner. Det er som sådan en rumskib. Virkelig mærkelig trend. Au. Det ramte mit øre. Slap, det er, hvis man giver sig selv en lussing. Man skal filme sig selv, og så skal man gøre det sådan en million gange. Jeg tænker, det er lidt dumt. Kinetic sand. Vi kalder det sådan set bare for lilla sand i vores tekst. Det er røde slikkepinde. Og det er egentlig en ret god trend. Jeg kan ret godt lide den. Det er, fordi der er en kendt YouTuber, der har lavet en sang om dem. Hvad savner I hele ansigtet? Den nye trend, det er at kaste med en sten på en dåse. Ja. Det er lidt sjovt. Siden at alle de der trends der, de er så mærkelige, så den her, det er også meget simpelt. Er det ikke lidt ydt at dabbe? Jo, det er meget ydt. Nu skal vi hjem og gå en tur med min hund. Catching. Jeg har ikke stået på en scene før MGP. Jo, i anden klasse, da vi skulle lave teaterstykke. Men ellers ikke. Nej, jeg har heller ikke prøvet at stå på en scene. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at føles at stå på den scene endnu. Jeg glæder mig mest til at optræde, tror jeg. Jeg tror, det bliver meget sjovt. Det var det for vores portrætvlog.